Glædelig jul alle sammen. Jeg tænkte, om der måske var nogen derude, der kunne tænke sig at lære at spille intro-temaet til julehjertets hemmelighed. Jeg ved nemlig, at min nevø, han sidder og øver sig på det en gang imellem på klaver, og det lyder bare så fedt, når han spiller det. Så hvis du har lyst til at lære det, så kig med i videoen her. Den allerførste tone, vi skal ramme, er den her. Så går du ned på A'et, så den siger... Så vi starter på, og så op på D'et, og så tilbage på A'et, og så på E'et. Så det lyder sådan her. Det er nemt. Vis mig jeres videoer her på TikTok, så går jeg ind og kommenterer på dem og ser, hvordan det lyder, når I spiller intro-temaet.